Velkommen til Jensen på Hoveds definition af de diffuse begreber kreativitet og innovation. Så selvom jeg igennem mange år har let efter brugbare definitioner på de her begreber, så er min primære motivation faktisk ikke at finde en universel definition. Min primære motivation det er, at de mennesker og teams, der skal arbejde sammen om kreativitet og innovation, at de har en nogenlunde fælles forståelse for kreativitet og innovation. For kun på den måde tror jeg på, at de kan til fulde opfylde deres kreative og innovative potentiale. Så selvom en definition jo kun er en spæd start af en fælles forståelse, så er det dog en vigtig start. Så her får I mit bud på, hvad kreativitet og innovation det kan betyde. Og jeg vil tage udgangspunkt i et konkret eksempel, en konkret idé, som vi kan forholde til at starte med begrebet kreativitet op mod. Så her er en glad mand. Han har fået en kreativ idé, synes han selv. Det er en blæ til fugle. Er det en kreativ idé? Ja, hvilke kriterier skal være opfyldt for, at noget er kreativt? Skal man tro, den kreativitetsforskning, jeg har læst, som den har vel en 70 år på bagen efterhånden, kreativitetsforskningen, så er der to kriterier i hvert fald, der skal være opfyldt. Og den første, det er, at en idé skal besidde en eller anden grad af nyhed, og så skal den samtidig besidde en eller anden grad af brugbarhed. Så hvis vi udspænder det, eller tegner det ind i sådan en model her, så får vi udspændt et mulighedsrum, hvor vi kan få placeret fugleblæen. Men lad os først lige tage det scenarie, hvor vi har stigende grad af brugbarhed og ingen grad af nyhed. Ja, idéer, der ligger i det felt, dem kan man kalde konventionelle. Derimod, hvis man har en stigende grad af nyhed, men eller ingen grad af brugbarhed, så ligger vi i et felt, som man kunne kalde bizart. Har vi derimod både en eftertragtet nyhed og brugbarhed på samme tid, jamen så ligger vi over i det her felt, hvor kreativiteten eksisterer. Og så kan man så spørge sig selv, hvor ligger fugleblæen i det her mulighedsrum? Ja, mange har spurgt, og jeg undertegnet ved i hvert fald placere den et eller andet sted her, og i nærheden er det bizarre, for den har godt nok en ret høj grad af nyhed, men brugbarheden vil jeg stille mig tvivlende over for. Det er jo et patent, som er udtaget, derfor synes jeg, det er et sjovt eksempel. Amerikansk patent, måske ikke overraskende. Og så kan man sige, jamen fint nok, men pointen er, at ham, den glade mand her, der har fået ideen, han synes jo da helt klart, at den ligger herover et sted. Altså med høj grad af nyhed og brugbarhed. Og hvad fortæller det noget om? Jamen, det fortæller noget om, at en definition af kreativitet kunne være, at kreativitet det er at skabe nye og brugbare idéer, vurderet af den enkelte. Det vil sige, at kreativitet er en subjektiv størrelse. Og hvorfor er det så vigtigt? Jo, en af de primære grunde til, at det er vigtigt, det er, at igennem mange år med kreativitetsworkshops, idéworkshops, der har jeg erfaret, at kreativitet det er en enormt sårbar størrelse. Man behøver sådan set bare at sige, det har vi prøvet før, og så er kreativiteten hurtigt listet ud af døren. Og derfor skal vi på en eller anden måde have beskyttet kreativiteten. Og hvis vi gør det til en subjektiv størrelse, så siger jeg, kan altid påberåbe mig kreativitet. Det kan godt være, at du ikke synes, det er hverken nyt eller brugbart, men det synes jeg, at derfor er det kreativt. Så har vi et sprog om de idéer, som besidder en eller anden grad af nyhed og brugbarhed for nogen, men måske aldrig får bevist det i verden. Og det er den anden grund til, at det er en god definition, fordi vi har faktisk brug for et sprog, hvor vi kan skelne mellem idéer, som er nye og brugbare, men som aldrig får bevist deres værdi i verden. Og så dem, der rent faktisk gør. Og når vi nu snakker om de idéer, der rent faktisk får vist deres værdi, så er vi over at pille ved innovationsbegrebet. Der kan vi tegne egentlig en analog figur, hvor vi på y-aksen har kreativitet, og på x-aksen har vi værdiskabelse. Og i det hellige rum der eksisterer innovation. Men før vi når til det, jeg vil sige, at hvis vi har ringe grad eller ingen grad af kreativitet og en stigende grad af værdi, så ligger vi i det, jeg har kaldt det Red Ocean, fordi jeg der kender Blue Ocean Strategy. Så det røde ocean, det er der, hvor alle de andre ligger og kæmper i det blodrøde hav. Så ja, Red Ocean, ingen grad af kreativitet, men stigende grad af værdi. Man kan sagtens være værdiskabende der. Og så kommer så det eftertragtede rum herop, hvor innovation eksisterer, altså hvor der både er kreativitet og værdiskabelse til stede. Og derfor kan man sige, at en definition af innovation, den kunne lyde sådan her. Det innovation, det er at realisere kreativitet, altså realisere noget, der er nyt og brugbart, og det skal vurderes på værdiskabelse, altså hvor meget værdi får man rent faktisk skabt ud i verden med sin kreativitet, med sine idéer. Og så kan man sige, jamen måske har fugleblæen været
været god for opfinderen og måske hans nærmeste familie. Jeg har i hvert fald aldrig hørt om den ude i virkeligheden. Så der har der været en eller anden grad værdiskabelse, men det er så ringe, at, så ringe udbredelse, at den ikke rigtig kvalificerer sig til at lande over i innovationsfeltet. Yes, det var sådan de basale definitioner. Og nogen vil synes, det her måske ikke er vildt vigtigt, men det er faktisk i praksis rart at have et sprog, der skiller mellem de to størrelser. Det har jeg hørt mange folk sige, at i praksis er det en god ting. Nu kunne det være interessant at dykke længere ned i både kreativitets- og innovationsbegrebet og skelne mellem forskellige niveauer og typer af kreativitet og innovation. Men det vil jeg gemme til et andet oplæg. Jeg håber, du har fundet det her brugbart. Det har måske ikke vendt din verden på hovedet, men definitionerne håber jeg, du kan bruge, om ikke andet til at skabe debat i dit team, hvor du skal være kreativ og innovativ. Tak fordi du så med.